Og bolden lagt til rette op i midtercirklen, og så kan Sofie Hornemann, som altså starter på toppen for, for kollegenserne til det her spændende møde og premiere i slutspillet i gang. Lad os se, om Kolding, der har vist sig flot frem imod de store hold her i ligaen, om I også skal gøre det imod Brøndby, har jo en meget, meget skidt statistik, når det kommer til mødet med holdet fra Vestegn. Og være lidt bedre omgang med bolden, alternativt spille den op på Hornemann, som kan holde fast i den, så de kan få flyttet nogle folk frem. Ja, her er muligheden til Anna Christiansen. Det er faktisk en meget, meget pæn chance, hun får så der Brøndbys nummer 9. Ja, til gengæld er det et rigtig dårligt restforsvar af Brøndby, eller af Colin Gu. Anna Christiansen står helt fri. Ja, det åbner sig op lige nu. Audrey Nielsen, der forsøger sig Haspo. Kan hun komme på den? Ja, det bliver til en scoring for Josefine Haspo, som gør det til 1-0. Kommer lige ind og får prikket den, det sidste stykke ind. Og fortjent, må vi også sige, Brøndby kommer på 1-0. Men det er sådan, at lidt tilfældigheder, det opstår. Ja, men det er et godt spil af Haspo. Agnete Nielsen helt rigtigt smider den ind i det rum, hvor det er farligt, og så har hun set det derinde. Haspo kommer først på bolden. Det er et flot mål. Men jeg pres på boldholderen hele tiden, Brøndby-spillerne. Eriksen kigger ud imod Sarah Thyssen. Det er en god aflevering og også en fin mulighed for en afslutning, der træffer overlæggeren. En stor mulighed til Kolding, den største af slagsen her indtil videre. Stor chance. Er det tæt på her, Martin? Ja, det er en sindssygt stor chance. Nu ser vi desværre ikke lige pasningen derud til, men Louise Eriksen, fantastisk overblik, der spiller den der bold helt perfekt ud til Sarah Thyssen. Så er det godt træk af Sarah Thyssen, og så mangler den jo bare få centimeter for at gå ind. Nu skal de passe på hernede. Kan hun få den prikket? Ja, det kan jo. Nielsen gør det til 2-0. Det er misforståelse, der udløser scoringen her. Agnete Nielsen kan stille og roligt lægge den ind i målet for Freja Winther og Line Christen. Får slet ikke afstemt dernede, og så kan hun altså fortsætte den her fine målscoringsstime, hun er inde i. Agnete Nielsen og gør det til 2-0 her. Kold dukkert for Kolding, må vi sige. Lige efter de ramt overliggeren, så går de altså ned og scorer i den anden ende, og det er en fejl, der udløser det. Agnete Nielsen til 2-0. Bartscher, hvad så? Er der frispark? Nej! Eller hvad? Der er fløjtet. Jeg skulle bare lige se, hvilken retning hun parrede. Mathilde Garn, der får lavet frisparket. Men hvad sker der for Nana Bartscher? Hun skal bare sparke den fremad, ind i røven. Ja, det bliver for nok så langt det der for Brøndbys nummer 20. Ja, Sarah Thyssen skal tage det her hjørnspark. Lægger den ind omkring. Nana Bartscher, der bliver scoret. Ja, 1-2 har vi her. Scoring fra Cecilie Fløge, og vi har rost hendes hovedspil derinde i det lille felt, og her demonstrerer hun det altså på bedste vis, for de har givet den ind bag Nara Bansier derinde, og genetableret spænding her. Fantastisk for kampen, må vi sige. Cecilie Fløge, der har været en af Koldings bedste her til eftermiddag, her får hun altså scoret på direkte hjørnspark. Fantastisk. Ja, hun er bare så god med hovedet. Hun stiger bare op over alle de andre. Naja Bjerns, jeg kan huske. Anna Christiansen, der tager Lindhardt med. Ikke så meget, vi har set til Frederik Lindhardt. Kommer afleveringen over bagerst, og Line Christensen skal virkelig kæmpe for at få den under kontrol for hjælp af Carlsberg, der kaster sig rundt dernede. Det er en spøjs situation, det her, må vi sige. Ja, det vil være nogle minutter siden, at de har været heroppe og få skabt noget. Mathilde Garn har Favreskov med derude, så er Fløge gået i boksen. Det er hende, man skal forsøge at ramme. Bottrup kommer også på den. Så en hel clearing der fra, jeg så ikke lige, hvem det var fra Brøndby, men de holder fast i det. Eriksen på overlæggeren. Det er altså tæt på den overlister. Barnsier derinde. Kæmpe stor mulighed. Lige pludselig opstod Louise Eriksen, der lopper den hen over Barnsier, tæt på at tage fusen. Ja, de satte sig Line Christensen med op i feltet her. Skal vi se. Ja, vi er inde i det andet tillægstidsminut. Ja, det er fuldstændig tosset, det hun har gang i. Barnsier, må vi sige. Tænk, hvis det kommer til at koste et mål mere. Kommer ind over her. Det er tæt på. Det bliver selvmål. Tror jeg, eller hvad? Nej, det er en Kolding-spiller, der får... Jamen, den rammer stolpen, tror jeg. Det lykkes ikke for Kolding. Operationen lykkes, men patienten døde, må vi sige. Brøndby lykkes med at hive en arbejdsejr på 2-1 hjem her på Fynske Bank Arena i Kolding. Og holder altså trit med HB Køge i toppen af kvindeligaen.